Jamen, halløjse alle sammen, og velkommen til den her Fortnite-video, hvor i dag vi skal prøve at få et win i Fortnite. Og jeg, som altid, så må I meget gerne smide et like ned på videoen, og subscribe til min kanal, det vil jeg blive mega glad for. Nå, men, så vil jeg gerne lige sige tusind tak for alle jer nye subscribers. Jeg er virkelig stolt af, at I alle sammen abonnerer. Og vi runder snart de 50 subscribers, så det er jeg meget taknemmelig for. Så jeg synes bare, vi lander lige pleasant her i den her video. Og så har jeg hørt noget nede i kommentaren. Der er noget, der I gerne vil se ARK. Men der er nogen, der har skrevet, at I gerne vil se ARK. Men jeg synes, der skal være lidt flere stemmer for, før vi sender ARK på kanalen. Og så vil jeg gerne høre, om det skal være single player eller multiplayer. Så vil jeg gerne lave noget ARK. Men jeg synes, at det skal ikke bare være én person, der godt kan lide at spille ARK. En heavy. Jeg vil gerne have lidt flere, for ellers bliver det bare alt for personligt, altså kun til én person. Ja. Sætter lige en trap. Jeg er nogen, der sætter trap. Hvor er du henne, lille ven? Jeg er ikke bange for dig. Se, vi kan få lukket ham op. Nej, jeg skal ud og nakke nogen. Boom. Første kill. Wow. Nå, det gik ikke så godt, det der. Så tager vi lige en kamp til. Ja, men jeg tror faktisk, vi lander i retail den her gang. Så må vi håbe, det går bare en lille smule bedre, ikke? Fordi det der, det var ikke så godt. Eller jo, det der headshot var fint nok, men jeg vil gerne komme lidt længere. Nej, jeg tror faktisk hellere, at vi tager tomato. Nej, jo, tomato. Lad os tage tomato. Der virker lidt mere fredeligt. Hvor vi stadig kan nakke nogen. Så der ligger i hvert fald nogle grønne ting der. Nå, der kommer en anden en. Vi er imod en panda, eller hvad den er. Jeg kan lige hvad den er. LOL. Kom frit frem, mand. I will get you. Wow. Sådan.
vigtig kill, selvom man har iconken. Så er vi lige sådan der. Nej! Nå, men tak fordi I så med alle sammen, og husk at like og subscribe, så ses vi i næste video.